Der er kun plads til helt almindelige børn i folkeskolen. Flere og flere må i specielle tilbud, fordi de ikke passer ind. Og det gør skolen dårligere, mener forskere i en ny bog om folkeskolen. I øjeblikket er mere end 26.000 børn taget ud af deres klasse og sendt i specialklasse. Eleverne er diagnostiseret dampbørn, de er handicappede eller har andre indlæringsvanskeligheder. Antallet af børn i specialtilbud har generelt været støt stigende de seneste 10 år. Og velkommen til, Rasmus Alenkær. Du er organisationspsykolog, du er skolelærer og forsker i folkeskolen. Og nu bliver jeg simpelthen nødt til at dykke herned, fordi du har lavet en bog, som jeg har taget med. Jeg har været med til at lave den i hvert fald. Og du er redaktør på det. Ja, tak. Den inkluderende skole. Her rejser du en kritik af folkeskolen. Hvad er det, skolen gør forkert? Jamen, jeg ved ikke, om skolen gør noget forkert, men den kunne i hvert fald gøre det meget bedre. Og det er jo det, jeg gerne vil være med til at sætte på dagsordenen, kan man sige, med det her. Første del af et værk på tre, kan man sige. Men vi hører nu, at der er nogle af 20.000 børn, der ikke er plads til i folkeskolen i dag. Hvorfor vil du have dem tilbage igen i folkeskolen? Jamen, man kan sige, de 26.000, eller de hvor mange det nu er helt præcist, det kan være, der er flere, det kan være, der er færre, der er væk, er jo ikke nødvendigvis dem, vi skal kigge på i første omgang. Man starter i øjeblikket med at stille sig et kæmpestort spørgsmål. Hvordan er det, vi får de allermest vanskelige børn, dem som slår, dem som sparker, dem som ikke nogen kan have, hvordan får vi dem tilbage, i stedet for at kigge på, hvordan i alverden er folkeskolen blevet så inkluderende, som den jo er nu. Den er jo meget mere inkluderende end på lektor Blommes tid. Og det er så fordi, man har skubbet alle de besværlige elementer væk, men nogle af de besværlige elementer, kunne du så, er det ikke det, der er pointen? Nej, altså nogle af tingene, man er jo blevet bedre, fordi man er blevet bedre til at samarbejde, man har fået en bedre ledelse, man er måske blevet bedre til at vælge metoder, der gør, at flere kan være med. Det kunne vi gøre endnu bedre. Det kunne vi gøre rigtig meget bedre. Der er ofte et par børn i en klasse, som er svære at have med, fordi de måske er for urolige, fordi de er fagligt for svage. Hvad gør lærerne helt konkret ude i klassen for at få dem med? Jamen i øjeblikket, der ligger byrden jo på den enkelte lærers skulder, og det er et af de ting, som bogen forsøger at gøre op med, altså at det er den enkelte lærers egen problem. Det er det selvfølgelig til en vis grænse. Ja, det er i hvert fald meget konkret, kan man sige. Selvfølgelig er det det, men skolen er nødt til at kigge på, at de her problemer løses kun ved en fælles indsats. Det vil sige, at skolen er nødt til at organisere sig på en måde, sådan det kan lade sig gøre. Det handler ikke om, at man har et godt specialcenter, man kan smide eleverne ud i, men det handler om, at man kan differentiere på tværs af årgangen. Det handler om, at man bliver god til at reflektere omkring, hvordan er det, vi får analyseret de her problemstillinger. Så det kunne være for eksempel, når man har diktat, så har man noget, som er for dem, der staver rigtig godt, og for dem, der staver mindre godt. Differentieret undervisning altså? Det kan være undervisningsdifferentiering. Det kan også være elevdifferentiering. Men det er da meget gammeldags. Altså, men det har vi da gjort i årtier i Danmark. Hvorfor skulle der være noget nyt i det? Det er der heller ikke. Det er derfor, det er så interessant, hvorfor vi ikke gør det. Folkeskoleloven siger, at i 49% af tiden, der må vi holde dele. Det skal vi ikke gøre hele tiden. Men nogle gange har børn rigtig godt af at lære sammen med nogen, der er ligesom dem. Og nogle gange har børn rigtig godt af at lære med nogen, der er forskellige. Så plads til mere forskellighed i klasserne. Samtidig så skal skolerne jo leve op til nationale læseplaner. Der er internationale PISA-test, hvor vi gerne skulle ligge på højde med de andre lande. Ja. Hvordan skal skolerne rumme nogen, som er fagligt svagere også? Det interessante er, at hvis man begynder at tænke inkluderende, det vil sige, at man forholder sig meget, meget specifikt til den opgave, man har, så begynder man at tænke almindeligvis bedre. Det vil sige, at den almindelige undervisning bliver også på et højere niveau. Der vil sikkert komme en periode, hvor man lige skal øve sig i det, men når man begynder at differentiere, man begynder at forholde sig meget, meget mere lærende til sin opgave, så vil den almindelige undervisning også få et højere niveau. Det er der rigtig, rigtig mange eksempler på ude i verden og også herhjemme. Hvad er så første skridt, hvis man skulle møde op i skolen i morgen? Hvad er så første skridt på vej mod en mere inkluderende skole? Første skridt vil være, måske ikke i morgen, men måske at tage det op med sin ledelse og sige, hvad er det egentlig for et mål, vi har her? Hvad vil være realistisk inden for det næste år måske? Hvad vil vi skulle blive bedre til? Hvad kunne vi kigge på? Og hvad skal vi gøre året efter det og året efter det? Lad være med at tage den store opgave første gang. Det er alt for svært, og man brænder nallerne på det. Men der er i og for sig ikke noget i værktøjskassen, der mangler. Det er bare at få det gjort ude på skolerne. Der er rigtig mange gode ting, og der er rigtig mange gode lærere, der er i gang. Det handler om at gøre mere af det. Du skal have tak, fordi du kom her. Tak for det.